til dig. Skal vi tage noget ind, eller? Sydgående kalder som ligger tæt på trafiksepareringen. Der er nogen, der kan høre mig her. Der får de hjælp. Hold da kæft, den bliver sur derude nu. Benzin her, vi har prøvet at se, at vi kan finde på søkortet, men vi kan ikke også helt op på møller. Værsgo. Så holder du godt fast. Ikke godt? Eller du tager Jeg holder i øjet. Så skal der rulles ind, ligesom du plejer. Husk at holde frem lige. Sydgående kalder som det går. Kalder han samtidig på. Benzin kalder Sydgående. Men der var andre. Sydgående, der er motorproblemer her på kanten af trafiksepareringen. Jeg hører, der er mulighed for at det er slet. Vi ligger helt op ved vindmølleren. Hvor langt er du fra den? Det er jo temmelig langt. Jeg ligger helt op på kanten af trafiksepareringen. Ja, det må være nogle både nede ved det, det er tættere på, men vi prøver at holde øje med det. Ja, men jeg har talt og talt på. Jeg kan se både, der ligger 500 meter fremme, men der er ingen, der klarer på radioen. Dem, der klarer, det er dem, der ligger langt væk. Vi skal da have dem, man kommer ind, så der ikke kan dem der. På yes-nummer, så tæller der direkte. Jeg har jo prøvet det, der er ikke nogen, der klarer. Det kan man ikke. Kan du komme til at kaste anker? Nej, jeg er 45 meter, hvad er det? Så har anker, så har jeg støtten. Jeg prøver lige at kaste en virkelig op. Ja, tak. Simebo her. Vi har lige stået og brændet noget fest. Hvor ligger du hen, siger du, Fynbo? Hvis du tager trafiksepareringen, så nede under derude, der er sådan en stok, der er på, hvor der er forbudt områder af fisk i. Det er der, hvor alle de der runde ringe er på fisksepareringen. Der ligger lige på kanten af det. Altså, Op ad med starten. Jeg har ikke fiskekortet. Hvad farve er det på? Fordi jeg ligger ikke langt for en, der ligger inde, men det er ikke sikkert, det er dig, fordi han ligger der rundt ved os. Ja, det kan vi se, om det kommer lidt tættere på. Mange hånd på. Hold op, Arne. Der er du træk i den der, hva'? Gå lidt længere frem og stå. Så presser du opad. Så presser du. Ah. Så vinder du noget lige. Hvad er det for noget? Ligger cirka 500 meter til en kilometer fra båden. Nu kunne det være dig. Har du en hånd her antenne og hvad? Så det kan jeg. Altså, vi ligger også op. Du er vi også lagt op. Vi ligger op. Hvad ligger vi? Jeg kan godt se det. Så jeg finder lige en hand til dig. Det var godt, du fik sovet en masse, hva'? Når du skulle fejre fisk. Vi har faktisk kurs mod møllerne. Det var ligger en lille smule. Men jeg kan se, at vi har en, der ligger i røven af os. Det er noget Team Pedersen. Der er gang ind i bilen. Op med stangen. Der skal ikke være noget hard på, du ved. Hvor mange fod er vi på endnu? 120. Team D til 20 bom. Team D til 20 bom. Kom. Ja, det er Team D, vi kan. Jeg har stået på en anden kanal, så vi lige høre, der var lidt problemer. Hvad er galt? Jeg ligger her på kanten af trafiksepareringen, og en styk nede i den ende, der vender ind i nogen. Det var det sat op. Okay, altså, det er nu i den næste hjørne, eller hvad?
jeg kom. Ja, korrekt. Okay. Hvad er der nogen, hvad er der galt? Har du motorproblemer, eller hvad? Ja, den bare fuldstændig motoren. Og så indikerer den, at der ikke er noget frem på den. Jeg har kun frem på, at det er et forbrugsbatteri. Det ved jeg ikke, hvor længe det var. Nej, okay. Er der nogen på vej over til dig, eller hvad? Hvordan er situationen med det? Hold da, forstår jeg. Der er godt nok nogen, der snakker om, at de vil kigge, men jeg kan ikke rigtig slå på, hvor de ligger henne. Tager du så en U-turn her, eller hvad? Det skal være, der følger rundt i det. Den går vi stadig i gang med at trække stik over, så kommer vi over, hvis det er mig, der ligger der. Ja, det er fint, det er nyt. Godt lide, det er noller. De sejler over, så er sat på det, jeg er over på den anden kanal, så jeg først lige hørt til nu. Ellers så, jeg bliver på den her, hvis der er noget. Og så, Den der hvide, den så jeg derude. Ja, det er dipsien op. Ja. Er der noget bagved, kan du ikke? Er den nogen? Nå, jeg håber, det er en god en. Når vi kommer herind, så begynder det at blive lidt mere kritisk, ikke også? Så op ad stangen. Vi skal helt tiden fast på den, ikke også? Prøv lige at tage det fart af. Skal jeg det? Jo, far, der var noget. Det er en god finde. Gør det? Nu er jeg ikke ekspert i retshistorien. Det er heller Men ikke. der var sådan en hejsen, der lige kom frem der. Det er min første laks, det her. Jeg får også Første fisk. Så stangen godt op, ikke også? Grunden til, at jeg vil være lidt mere fart på, det er fordi, at faktisk godt kan gå og overhale på det. Eller kan jeg godt lade det? Og når jeg nu går nok i båden, ikke også, så bakker jeg simpelthen ind med den. Det er helt dernede, ikke også? Der kommer det. Godt. Se det. Den har jeg holdt øje med. Op! Nej, men jeg får sådan en lille fisk. Jeg får sådan en fisk, der er ude til slags. Jeg kan godt blive nødt til det. Ja, så er det jo et godt område. Der ligger også på andre måder herinde. Jo, det er også heldigt. Øj, der kom vinden. Ja, den er rigtig fin. Så bare sådan herovre. Jeg er tæt på møllerne. Og opad, hvad det er. Jeg kommer til at vente. Prøv at vente lidt, vind. Lige her, vi ser. Så skal jeg tænke herovre. Ellers så kommer der fisk. Ja, der er vi over. Allan, tag. Bare den i forhold der. Den der, bare lidt stop, ja. Så går du lige over på den anden side. Sådan. Og nu løfter op i stangen. Sådan. Så skal du helt herude på siden her. Derude af. Og den er derude. Jeg får lige en vende båden og går over mod, så nu de sender også. Jeg trækker dig bare. Kom der. Du skal ned til båden der. En gang til. Den er fin. Kom nu bare. Og løft stangen. Så jeg ikke kunne få fat i den ordentligt. Ja, bare ind. Bare kom ind. Ja, det er der. Kom så. Hvis ikke træk. Hvis ikke træk, kom nu. Og så trækker vi. Ja, sgu Emil. Der var det fisk, sgu. Ja, det er fint i. Tillykke med det. Der røg den ud. Så passer jeg lige på, så jeg kan få den ombord. Ja, hold den der. Så der. Den er flot, men. Det er flot. Det der, det er min første. Det er det. Jeg ser det, den støtter. Ja, så Emil. Der var sådan 14 kilo. Nej, det var bare det.
tillykke med det, hva'?